Hej. I dag skal vi spille noget CSGO. Og ja, jeg har ikke nogen kniv lige nu, men jeg har lånt den væk, og jeg får den tilbage. Når jeg gav en flip case hardnet blues, halv blue steel. Nej, what? Hvad fanden tænker jeg? Halv blå. Og så har trade en Kambit Safari Mesh, og det er ham, der også er med på kanalen her. Han hedder... Jeg gider ikke sige hans rigtige navn, men på Steam hedder han bare Bjerg. Yes, og han sælger den og giver mig en godt nej. Jeg ved det ikke. Giv mig nej, bare... Det er sådan noget. Det er det altså. Iceberg. Nej. Giv mig en skarp. Nej, det gider jeg ikke. Jeg er AV-spiller. Og det er... Shit, han har højt ping, ham der. Og det er min første video. Og der kommer en masse CSGO-video. Hvordan man... Altså case-åbning... trade-ups, alt sådan noget. Og så bare MM og karusel. Altså sådan, ligesom jeg spiller nu, fordi jeg er bandet på karusel lige nu. Nej, på... for MM, fordi at jeg spiller med russere. Typisk. Det kender jeg nok godt. Æd ham. Godt nok. Jeg går på T for gold. Nej, det kan jeg ikke. Men det er min første video. Og som sagt, der kommer en anden ind på kanalen her. Men nok ikke i dag. Som han er der. Han er online. Og jeg er skæv lige nu. Skæv. What? De fik ham ikke engang? Nå. Ja, okay, der står så også 3 med det her. Skal vi se, om han har sin kniv på sig? Den kniv, som jeg har lånt ham til at trade op sin kamp. Nå ja, han har solgt den. Så får jeg måske en lille good knife, før jeg kan trade dem. Godt. Nå, var der en, der havde min AV herom? Jeg ser bare på ham her. Han dør nu. Ja. Sindssygt. Jeg skal også vise jer en MM, jeg har spillet. Hvor mine reflekser var bare delicious. Det var sådan... Det var bare perfekt. Hvis du er Nova, eller bare vil camp lidt, sæt det her. Så her. Hvor det er. Her, og så bare her. Og så bare... Herhen. Jeg kan ikke se det. Og vi vil lave en one-way smoke. Er det ikke her, eller er det her? Er der ikke en, der er død? Jo, AVP! Jamen! Det mener han var ikke. Den er lidt fake, mand. Jeg ved, vi taber noget. Okay, bare. Han har AVP, så gør jeg bare sådan her. Jeg skal jo. Giv det min, det er alligevel. Okay, det er så ikke. Det her. Når det er karusel, så skal du bare rush. Altså. Men jeg skal også spille noget deathmatch.
for train. AVP! Hov. Giv mig lige den AVP der. Mener I det der? Det er fucking lidt det her. Okay, det skal nok ikke sige for hurtigt. Skete bare ikke det der. Oh my god, man. Nå, men jeg har ikke købt Bandicam, så hvis den stopper lige pludselig den her video, så er det fordi, at jamen, jeg skal nok starte med at sige farvel og sådan noget. Aha, det var cute, okay. Men ja, den stopper nok, og så tænder den bare igen, og mixer det sammen. Ja, look at that. Den går her. Start. Det er sådan en lille bug der. Det gjorde den ikke, fordi det ikke er en bug. Men den skader sindssygt meget. Og det gjorde ham det også. Så det går ikke ud. Kig min skruer, mand. Den er elendig. Der. Jeg råder bare til aldrig at spille med wallhack. Og kig her. Det gjorde MW3, altså Modern Warfare 3. Aldrig gør det. Ja. Fordi jeg ikke lige spille med folk, der smider. Dude. VIP. Hello, this be my friend. Don't try to scam me. Fuck, det er god stave, det der. Yes, yes. Hvad laver de effects herovre? Har de ikke ligesom registreret, at de mangler deres bombe? Jeg skal se, hvad den går for nu. I starten der fik jeg en kniv, og det var den her. Jurban. Jeg skal se, om den stadig kan søge. Yes, det kan den godt. Den der. Så trader jeg til en flip knife case. Det var så den der, tror jeg. Er der nogen, der har en halv blå egentlig? Du kan se her. Nej. Og så. Okay. Statue. Hvad koster den? 100. Det er egentlig ikke så meget. Hånd. Jeg skal sige, den her overvejer jeg også at købe på den. Case. Den her nede. Den der, tror jeg det var. Jeg kan ikke huske det. Så er vi penge. Hvis de rusher ham, så kan jeg ikke gøre noget med Vinter, han laver double kill. Vi tager tilbage. Og short. Vi gør det. Jo. Counter-terrorists win. Sidst. Jeg vil gerne have noget modstand. Kender ikke det? Det er bare kedeligt. Det her. Nej, jeg er bandet i 3 dage. Så. Hvorfor jeg flere frem det? Yes. Nå.
Sorry, den stopper, som jeg kunne se. Men, yes. Ui. Virtus Pro. Kom. What the fuck? Hvis han der ikke var. Hvorfor kigger de mig bare? Forstår jeg ikke. Genstand kamp. Hvad i orden? Synes der er lort. Vent. Han så ikke vise sindssyge kills. Det er bare løgn. Det gjorde jeg ikke. Det er nemmere. Kigger. 3 dage. Skal vi lige se noget her? Og kigge her. Mine kampe. Tror jeg den her. Skal vi kigge? Kan vi ikke se den? Kan vi kun? Nå, er det herude? Er det kun den her, vi kan? Det er den her, jeg blev bandet i. Det giver jo sig selv. Har jeg spillet med min mate her på laget? Det har jeg spillet med ham. Og der har jeg spillet med ham, og der har jeg spillet med ham, og der har jeg spillet med ham. Streams? Er der nogen streamer nu? Der, han er faktisk ret god, og ham der kan ikke lide, ham der kan ikke lide. Jo, kom on games. Det skal snakke. Oh god, fake. Ej, han er ingen fake, det var sjov, han er ingen fake. Jeg mener, jeg ligger på min sjæl. Men det er ikke. Hey, Lus. Filmer du med lyd? Ja. Det er nok. Men jeg smutter lige om lidt. Jeg skal lige redigere det her lort. Hvorfor? Jeg skal redigere. Okay. Kan vi snakke imens? Ja. Men ja, jeg lægger lige på, Lus. Men vi ses, og subscribe, alt det der shit, hvis jeg har lyst. Kun hvis jeg har lyst. Ses næste gang.